Søren, Yes, min ven. prøv det nye tekst der. We stand united. Søren og jeg går til det ens. Da vi stillede op, spillede et eller andet riff, hvor jeg sagde, det skal jeg lige have med, fordi jeg ved, okay, det er sådan, vores sange opstår. De opstår ved et eller andet riff, ligesom det riff, så havde de en sang. Så det er tit det der med, at man lige skal have en, og så når man er lidt en gammel rotte, så tager det ikke særlig længe for os at mærke, kommer der en god sang ud af det her? Eller kommer der ikke en god sang ud af det? Og hvis ikke der gør det, så lader vi den bare ligge, og så prøver vi en af de andre idéer, som en af os er med. Har lige skrevet teksten her til morgen. Nu må vi se, om det klarer at komme på vinyl. Det er sådan, vi arbejder. Og det er en fed måde at arbejde på, fordi det er helt anderledes end det, der at skrive danske sange med en akustisk guitar, hvor det er mere sådan et forløb og en sang. Det her, det er meget mere. Er der en energi? Er der noget, hvor man tænker, shit, der er smæk på? Ja, men det er fedt. Ja. Det er fedt med I'm running over, I'm running out of time. Der er noget over det, der er fedt. Det bør vi bare. Det er fedt. Skal I bare være stick to the plan, i stedet for we? Giv mig et skud. Må jeg købe en hel tur mere? Jamen, jeg vil helst bare have anden halvdel. Jamen, der er lidt med luften, hvis jeg skal have overskud. Skal jeg ikke bare straffe dig? Jo. I'm running over. I'm running out of time. Can't get any lower. Altså bare sådan helt dry uden redigering, ikke?